God dag alle sammen. Mit navn er Brisse, og velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. I dag vil jeg egentlig takke alle jer derude. Jeg har lige ramt 30.000 subscribers her på YouTube, eller 30.000 abonnenter, som det hedder på dansk, og det er vildt taknemmelig over. Så tusind tak til alle jer, der følger med. For hvis I ikke følger med, hvis I ikke ser mine videoer, så kan jeg heller ikke lave nogen, eller så gider jeg ikke at lave nogen. Så tusind tak, fordi I følger med. I den forbindelse, der vil jeg simpelthen lave en giveaway. Jeg vil faktisk lave en rimelig stor giveaway, hvis jeg selv skal sige det. Det er et stykke tid siden, jeg har lavet en, så nu kommer der en ny. Det er en 30.000 special giveaway, kan man vist godt kalde det. Jeg har holdt for nylig min helt egen fodboldcamp i Jylland. Som I kan se her, det er trænertøjet, det er camptøjet, men der var også noget tøj til de unge, som ligesom deltog på den her camp. Og sådan et sæt, som de fik, det kan du nu også vinde. Det har altså en værdi af mere end 500 kroner, for det er et helt spillersæt. Se lige her. Her kan I se det, camptøjet. Der er både en t-shirt med mit logo på, der er strømper med til, og selvfølgelig også nogle shorts. Det er bare et sæt, jeg lige har fundet frem. Der er flere derinde, så der er i forskellige størrelser. Så må det ikke, der er et sæt i den rigtige størrelse, den heldige vinder. Jeg har i hvert fald flere sæt derinde i forskellige størrelser, så det burde være muligt at finde et. Så ja, I kan vinde et helt fodboldsæt med mit logo på. Men drenge og piger, det er ikke det eneste. Jeg har faktisk en præmie, der... Jeg ved ikke, om den er vildere, men den er meget fed, synes jeg i hvert fald selv. Det kan godt være, at du ikke er FC Midtjylland-fan, så det er ikke sikkert, at du gider at gå med den. Men spillerne der bagpå er egentlig rimelig cool og bliver et rimelig hit i fremtiden i dansk fodbold. Det er jeg rimelig sikker på. Her har vi trøjen. FC Midtjylland, som sagt, det kan godt være, du ikke er FC Midtjylland-fan, men det gør heller ikke noget. Så kan du give den videre til en, der er, eller du kan hænge den op derhjemme. Du kan også selv bruge den, hvis du kan passe den. Den er selvfølgelig lidt stor. Men spilleren, der er bagpå, det er Mikkel Duelund, som også spiller på U21, U23 landshold. Jeg ved ikke helt, hvad det hedder. Han spiller i hvert fald på ungdomslandsholdet. Og må ikke, han også en dag kommer til at spille på det rigtige landshold. Han er i hvert fald et kæmpe talent i Herning i FC Midtjylland. Så må ikke, han kommer til at spille på det danske landshold en dag. Det ved jeg ikke selvfølgelig, det kan jeg selvfølgelig ikke love, men her er i hvert fald en trøje af ham, som også er signeret af ham. En original trøje med Mikkel Duelund, den er også med i giveawayen. I kan lige se autografen er der. Er der en om foran os? Det er der. Der er en autograf, der også er Mikkel Duelund. En original FC Midtjylland trøje med Mikkel Duelund bagpå er også med i giveawayen. Og for ligesom at, ikke at toppe det til sidst, men så har jeg lige en lille ting, jeg gerne vil smide oveni. Det er en fodbold. En Nike fodbold, som jeg har fået af Rasmus Johansen fra Futsal Landsholdet. Han var til et street stævne i Amsterdam, hvor de var kvalificeret fra Danmark og skulle ned og spille. Der fik de en speciel fodbold. Så det er altså en speciel Nike bold den her. Jeg ved ikke rigtig, om du kan købe den nogen steder. Måske du kan, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Men den er i hvert fald speciel. Der er ikke så meget luft i den lige nu, derfor den måske ikke ser helt rund ud. Men pumper du den op, så er den næsten så god som ny. Så den er altså også lige med i giveawayen. Og hvis I gerne vil have en autograf af mig på noget af det, så kan I selvfølgelig også få det. Eller den heldige vinder kan selvfølgelig få det. Det er simpelthen de ting, I kan vinde. Der er en Nike-fodbold, en speciel Nike-fodbold. Der er et Brisse-sæt og en original FC Midtjylland trøje. Det har altså en rimelig høj værdi, hvis du lægger alt sammen. Der er i hvert fald for over 1000 kroner, og måske, ja, måske 2000 kroner, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvad det hele koster i alt. Det har i hvert fald en rimelig stor værdi. Så jeg synes selv, det er en fed giveaway, og den kan nu din. Det du skal gøre for at vinde, eller der er tre ting du skal gøre, men det er tre meget meget lette ting, så det er ikke noget med at du skal sign up til alt muligt mærkeligt, du får e-mails og alt muligt. Det du skal gøre, det første du skal gøre, det er at du skal gå ind og tilføje mig på Snapchat. Snapchat Brian Mangel. Derefter skal du gå ind på min danske Instagram, Brian Brisse. Skal du selvfølgelig følge profilen, og så har jeg lagt et billede op med den her konkurrence. Og til det billede, der skal du simpelthen bare skrive i kommentarfeltet. Den kommentar, jeg skriver, den kan være mange ting. Det kan være, I er stor Duelund-fan, FC Midtjylland-fan. Det kan også være, I bare godt kan lide at følge med i det, jeg laver, og gerne vil have en trøje med mit logo på. Eller hvis I mangler en fodbold, det er helt op til jer. Find på et eller andet. Så er der sikkert mange af jer, der tænker, jamen vi har allerede tilføjet dig på Snapchat. Vi har allerede fulgt dig på den danske Instagram. Og hvis I har det, så kan I altså stadig være med i konkurrencen. For så er det eneste, I skal gøre, det er at kommentere på billedet på Instagram. Så er I altså stadig med i konkurrencen. Også selvom I har fulgt mig både på Instagram og tilføjet mig på Snapchat. I kan stadig være med. Så kommenter bare, så er I altså med. Det er de tre ting, I skal gøre. For lige at ramse dem op igen. Tilføj mig på Snapchat. Følg mig på min danske Instagram. Og skriv en kommentar til billedet med den her konkurrence. Hvis I stadig er i tvivl, så skriver jeg det selvfølgelig lige nede i beskrivelsen, så I kan, ja, så I kan se der også, hvad det er, I skal gøre. Det er meget simpelt, og det burde være lige til. Har I ikke Instagram og Snapchat, så er jeg selvfølgelig ked af, at I ikke rigtig kan deltage i den her. Det er jeg selvfølgelig ked af. Hvis I ikke lige fik Snapchat-navnet med og Instagram-navnet med, så står det altså nede i beskrivelsen, så I kan gå direkte ind og gøre det, I skal gøre.
Ellers så håber jeg selvfølgelig, at I vil følge med i fremtiden. Der skal nok komme nogle konkurrencer også, hvor alle kan være med. Altså alle, som måske ikke har en Instagram eller en Snapchat. Alle, som bare har, følger med her på YouTube, hvor alle sammen kan deltage. Men ellers så ses vi bare næste gang, og jeg håber selvfølgelig, at I vil deltage. For det er en fed præmie. Det er altså nogle rimelig specielle ting, og også nogle dyre ting alt i alt. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil deltage. Men kom i gang, så ses vi bare i næste video.